Vi spiller i en sædvanlig stor firkant, som vi kender, og derefter har vi tegnet yderligere 4 bokse på. I alt er der plads til 8 aktive spillere plus øvrige deltagere, som på vanlig vis må vente i en kø. Pladserne er markeret ved tallene fra 1,5, 1, 1,5, 2 op til 4, der også hedder kongepladsen. Den, der står der, er konge, så længe som han hun kan magte at holde pladsen. Kongen sætter spillet i gang ved en serve. Kongen serverer ved at slå bolden ned i ostefeltet diagonal i retning mod plads nummer 2. Modtageren i felt 2 modtager bolden og spiller bolden videre til et af de andre 7 felter på banen. Bolden må kun berøre underlaget én gang i eget felt, inden man ekspederer bolden videre. Ligeledes er der fejl, hvis man fører, skubber eller smasher bolden nedad. Når omgangen slutter ved en fejl, rangeres deltagerne. Det vil sige, at de rykker opad eller mod venstre. Taberen går ud bagerst i køen. Se vores idéer til udvikling af spillet under beskrivelsen og under variationer. Rigtig god kamp eller spil i skolegården med 8 mands ostespil.